Velkommen til. Så er vi kommet på messen igen. Jeg har lige været ude og tage imod nogle racer, som skal ud og køre i deres små race buggies og racerbiler og sådan noget. For lige at køre et lille track rundt udenfor. Og det pis regner. Det er noget, messen altid kan levere. Og så er vi ligesom kommet indenfor. Jeg har fået mit pressekort og er sådan set klar til at gå rundt og mødes med de folk, der nu er. Klokken er 1:30 eller sådan noget, så der er ikke kommet så mange mennesker endnu. Men det skal nok komme. Det begynder så småt og fifte lidt ind, kan man se. Der er ikke lige så meget endnu. Her hvor jeg sidder, det er sådan en sofa-lounge-arrangement, hvor normalt plejer at være sådan en stor høj scene og øludskænkning. Men de har stadigvæk stort set de samme pladser, så hvis man er vant til at komme her, så kan man nok godt finde tingene, ligesom man plejer at kunne finde dem. Honda vil pleje at være, Kawasaki over på den modsatte side, hvor de var forrige år igen, og så er der flyttet ud med biler. Og egentlig så er der bare sådan en bar her inde midt i det hele, og så det her sofa-arrangement. I løbet af dag tror jeg ikke, der er så meget, at vi skal ind og, jeg skal ind og kigge på. Enten jeg skal rundt og snakke med folk, så skal jeg interviewe pigerne fra Unge på MC, og så lige have en snak med dem om, hvad det går ud på, som jeg nævnte tidligere. Og så i morgen kommer der til at ske lidt flere ting, og der er lidt flere ting, jeg skal rundt til. Jeg tror, jeg lige vil gå rundt og kigge sådan der, hvor motorcykelmenneskerne er henne, og så tager vi lige et kig på dem også. Tag med. Velkommen til, Mike. Mange tak skal du have. Mike, du er noget så usædvanligt som tredobbelt verdensmester. I hvad, må jeg spørge? I kører på den der motorcykel i stuntbike freestyle. Stuntbike freestyle? Ja. Og det er sådan noget, man ser på film med en eller anden forbryder, der stikker af med narkotika i inderloppen og bliver forfulgt af nogen. Er det sådan en som dig, man ringer til, når man skal have lavet sådan en scene? Ja, bortset fra det med narkotika, ja, så kunne man godt ringe. Ja, det er jo en sport i sig selv, og så er det noget, der typisk bliver brugt, ligesom du siger, i film og i reklamefilm og musikvideoer. Det kan jo bruges alle mulige steder. Det er rigtig nemt plug-in at have til et arrangement, og da det ikke rigtig kræver noget, vi kan jo køre på en lille flad plads som her, ikke? Og så kan man lave opvisning og vise folk noget drama. Hvordan fandt du ud af, at du ville være stuntkører? Jamen, det må være sådan lidt af inspiration for min far, der står hernede og kugler ud i dag, at vi så en film inde på. Var du sådan en utilpasset ung, der bare skulle fyre den af, eller hvad skete der? Nej, altså utilpasset, det tror jeg ikke. Jeg var ikke mere end så mange andre. Altså, jeg tror bare, man har sådan lidt lille røg, når man er ung, og så passer det meget godt med, at det her, det kunne give mig det, som jeg godt kan lide at lave, noget balance og noget vildskab og lidt utæmmelighed. Nu kørte du relativt stille og roligt igennem her. Hvis ikke vi havde haft filtæpper på gulvet, så ville du nok både kørt på baghjulet og lavet burnout og alt sådan noget. Men nu kom du stille og roligt herop. Og kigger man nærmere på motorcyklen, jeg ved ikke, om vi kan få vores kameramand til at zoome ind på nogle detaljer, så kan man se, at den har to hjul og motor ind imellem og et styr og sådan noget. Men det sidder jo og spritter i alle mulige retninger, og tanken ser også lidt mærkeligt ud. Kan du fortælle lidt om, hvordan man laver sådan en stuntmotorcykel? Ja, altså, den er jo bygget op til det formål, jeg bruger den til. Så den er jo ikke lavet til at køre særlig hurtigt, eller til at køre på gaden eller noget der. Al plastikken er fjernet, selvom den ser rigtig godt ud med plastikken, så er det mere praktisk for mig at have det uden. På tandhjulet her bagpå, så er det kæmpestort i forhold til, jeg ved ikke, om man kan se det op. Det er kæmpestort. Det kan man se, så tophastigheden, den er rigtig, rigtig lav. Den kører lige omkring 160 på toppen nu, det er nærmest en halvering af, hvad den kan normalt jo. Og hvad får du så ud af at have den store klinge bagpå? Jamen, så har jeg jo mulighed for at køre på baghjul i de hastigheder, som er acceptabelt inden for det, jeg laver. Du vil ikke rigtig kunne køre rundt i en ring med 100 km i timen, så hvis en sensor på galkraft, du kaster af helvede.
Hej, goddag. Jeg hedder Jeppe. Ja. Nu ved jeg, at du hedder Irene. Ja. Irene, hvem er du for en pige? Hvad er jeg for en pige? Mm. Jamen, jeg hedder Irene. Jeg er 21 år gammel. Mm. Og er en kæmpe motoridiot. Jeg tror, det er det, der beskriver mig bedst. Hvor længe har du kørt motorcykel? Jamen, det har jeg lige siden det klokkesmænd, jeg blev 18. Så du kørte fra sådan, lige da du blev 18, så fik du køre godt, eller? Ja, og jeg er stort set født og opvokset i en sidevognsind og sidde bagpå. Og ligesom er opvokset igennem, ja, hjem til miljøet. Okay. Jeg tænker, jeg er 24 år gammel. Jeg læser til jordemoder, så færdig til sommer. Okay. Ja, og jeg er lidt ligesom Irene, også kæmpe motoridiot, og også vokset op i en sidevogn. Og... Er det far eller mor, der har kørt, eller hvad er det? Det er far og mor, ja. Okay. Oh, nice. Så går det næsten ikke bare ud. Nu er vi jo samlet i dag, fordi I har lavet noget. I har lavet en klub, I har lavet et træf. Jeg synes, vi skal starte med klubben. Hvad hedder jeres klub? Den hedder Unge på MC. Mm. Det er en klub, vi lige... Fed vest. Tak. Det kan vi godt lide. Er det ikke fede? Vi kan også få nogle unge. Det kommer vel lige ind på bag. Det gør vi. Men I har lavet en klub, der hedder Unge på MC. Det er præcis. Og det er egentlig udsprunget af det her Facebook-forum, som også hedder Unge på MC. En gruppe, hvor man egentlig bare kunne skrive sådan, hvis man tog på et fællestur, eller kørte til et træf, eller... Ja. Ja. Hvem er der jo mange af de her Facebook-grupper, synes jeg? Det er nemlig. Det er Nordlands største. Det er den nemlig. Snart 1100 medlemmer. Okay. Ja. Og så blev vi egentlig bare enige om, at nu ville vi lave en lille arbejdsgruppe for den her Facebook-gruppe, så vi kunne få lidt flere unge ud af hullerne, for vi synes ikke, der skete så meget. Som, okay. Så simpelthen for at gøre nogen ansvarlige for at gøre et eller andet? Ja. Okay. Fordi det er ligesom, at der er rigtig mange, der snakker om, åh, det kunne være fedt, og nogle træf, men... Ja, der er masser af idéer. Ja, men der var ikke nogen, der hænger sig fast i det og gør noget. Og så... Det blev I 35 af. Da vi sad og morsøgte sæsonen, den ramte ud, og så skrev jeg til Katrine, sådan, hvor jeg, er du først på, at vi går all in? Så var hun sådan, ja, 100. Kan man være medlem i klubben? Det kan man. Hvis man ligesom vil være med i den her arbejdsgruppe og gøre noget for det unge MC-miljø, ja, så kan man godt blive medlem, ja. Får man sådan en arbejdsopgave, eller er det bare sådan, så er man en af dem, som er med til at løse dem, når I finder på dem? Det er en af dem, der er med til at løse dem. Okay. Så det er ikke sådan, at du står for events, og du står for at bestille tis og toiletter til events? Vi er alle sammen, og så det, du er god til lige, det klarer du lige, og det ved du måske noget om, så den tager du. Men hvad så, nu ved jeg jo, når man får rygmærke på, nu snakkede vi lidt om det før, det der med, at når man, får, man kan være medlem, og så kan man være fuldbyrdet. Der er nok mange, som synes, det er fedt bare at kan dukke op. Ja. Hvad skal der, hvad kræves det af dem, der kører med, eller sådan noget, hvis de bare skal være medlem, og bare skal være med til det sjove, og så er det jer, der står for det. Hvad kræver det? Koster det penge at være medlem? Får man en vest midt i hovedet? Skal man selv strikke den, eller hvad? Altså, som udgangspunkt, man kan være i Facebook-gruppen. Ja. Der kan man komme ind og kan så få medlem. Ja. Og det koster ingenting. Der kan man bare komme og have det sjovt sammen med os, når vi skriver, nu har vi det fedt den her weekend, kommer og hygger med os. Ja. Og når man er det, og man er medlem eller ej, så er det her mærke, det må alle købe og bære. Ja. Okay. Så er det, at vi stiller, mellem man så kan være fuldgyldig medlem, og der må man bære ryggen. Og når man må bære ryggen, så er man ligesom inde i, sådan helt inde i varmen og med til at arrangere de her træf, og er den, der ligesom tager tiden til at sige, nu tager vi ud og kører en tur. Og, ja. Okay. Ind på Facebook-gruppen er der så længe til hjemmesiden, tænker du? Det kan vi få. Det kommer der snart. Ja, det kommer. Fordi bare fordi man er mellem 18 og 30, er ikke ens betydende, at man synes, Instagram og Snapchat og YouTube og Facebook er det, man bruger mest tid på. Nej. Og det er også derfor, at vi prøver at hækle os både med hjemmeside og... Ja, vi har mail, man kan skrive til, hvis man er old school. Fedt, mand. Det sidste, vi kom frem til, det var det her med det her træf. Så viser jeg det bare lige på videoen, og så klipper jeg det her, så det er lige ligegyldigt sådan noget. Den 19. til den 21. juni. Weekend lige 25. Hvor er det henne i verden? Det er oppe på MC Twin Camp og på Djursland. Man kan som udgangspunkt egentlig bare komme derop. Hvis man skal overnatte og sådan noget, så skal man i princippet være medlem af Twin Camp. Vi har så fået det fikset til vores trap, at alle de unge mennesker, der kommer, ikke behøver at være medlem den her weekend. Så der kan man faktisk rette op. Okay. Og... så har vi også lavet sådan, at der er gratis overnatning. For normalt så koster det, omkring 500. Gratis overnatning. Overskraftdeltagelse. Ja. Normalt så koster det. Er der noget, I synes, som er vigtigt, at folk de ved, hvis det er første gang, de hører om jer, hvad er det vigtigste så, at de får med herfra? For eksempel dem, I har mødt her på messen. Det vigtigste er vel bare, at de kender til, at vi er der, og der er muligheder for ligesom at udvide sit
netværk med andre unge motorcyklister. Ja. Det kan også være, at der er nogen, der sidder og ser med, som har en onkel, som ejer de her toiletter. Altså ting, man kan bruge, underholdning, hvis du kan spille banjo eller et eller andet, du gerne vil optræde med det. Hvis folk kan hjælpe med et eller andet, så tager I jo gerne imod hjælp til, for, hvis vi kan lave et eller andet ven. Nu snakker vi om, at der kunne være en fælles tur om lørdagen. Så hvis der er noget underholdning, så kan det være lørdag aften, hvor folk drikker øl og sådan noget. Så man også gerne må på camp. Så hvis du kender til et eller andet, som vi kan bruge, kan du jonglere med ild i fødderne eller et eller andet sindssygt, så skriv til dem ind på deres Facebook-gruppe eller kontakt dem via mail på hjemmesiden. Al hjælp, vi kan bruge. Kan vi godt tænke det? Ja, det kunne være mega. Jeg tror sådan set, det var det. Det tænker jeg da. Fedt, mand. Tak fordi jeg måtte møde. Så tak for det. Jamen, tak for det. Skal bare have nogle unge mennesker ud at køre. Og jeg skal også prøve at møde. Vi glæder til at tage en tur med dig. Det bliver godt. Så skulle jeg være slut for fredagen. Stille og rolig start. Ikke vrimlende mange mennesker. Men et fornuftigt besøgsantal åbenbart. Så dem derovre, dem skal man fucking passe på. Det er sindssygt, ikke? Og fortænd, det går helt væk. I kan ikke høre, hvad de siger, vel? Det skal I slet ikke tænke på. Det skal jeg nok huske, det der. Det er fordi dem når de siger, at når man er fra Jylland og sådan noget, så siger man brems i stedet for brems, og så skal man sige trailer i stedet for trailer, og så fik jeg lige sagt nogle ting, som afslører, hvor man ellers kommer fra, og hvordan man snakker. Men nu tror jeg, at dagen er med at slut, så vil jeg køre herfra, og vi har fået snakket med pigerne fra Ung på MC, det er dem, vi løb på der. De laver noget events i juni måned, hvor de skal til at lave de her træf for unge mennesker på Ung på MC. Og der skal man ud og være med, og det skal vi så have fortalt lidt om. For det kommer jeg til at lave i et samarbejde med MC Touring Club, som vi skal se, om vi kan gøre noget ved. Vi skal se, om vi kan lov til at komme ud herover. Så det glæder jeg mig faktisk til, at se, om det kan blive til noget. Hvor jeg kan komme med ud, når de laver rapporteringer om alt muligt. Og så har vi lige de unge mennesker herover, der kører Formel 1 og hvad har vi. Og så har jeg fået kigget på nye hjelme til den nye sæson, og lidt tøj og sådan nogle ting. Så det skal nok blive godt. En skøn dag. Så kommer vi i gang. Men afsløringen af motorcyklen, den kommer ikke til at være før slutningen af marts. Nej, undskyld. Starten af marts. Og så skal jeg ud og vise jer, og så billeder og sådan noget. Nu er vi gået ud til bilen, og så vil vi sige tak for i dag, Messe. Så ses vi igen i morgen. Og der er sådan set super cross herinde i dag. Det plejer der jo altid at være. Jeg vidste faktisk ikke, at det også var ham fredag. Kan I se det der oppe i himlen? Ja, det kan jeg godt. Det er sygt nok. Nu hopper vi lige ind her i motorblogger-taxaen. Åh, der er lidt rod og sådan noget. Åh, ja. Ro og fred. Pakkenændinger er klar til at sove og slappe af og sådan noget. Skal vi lige hjem og så lige kigge på billederne og lidt af optagelsen, lige mærke lyden og sådan noget. Så hvis det er helt håbløst, så må vi redigere os ud af det. Hvis det er maks håbløst, så må vi tage det om. Men jeg forventede godt, der ville være lidt med lyden med de der piger, fordi der er så meget larm i baggrunden, uanset om man vil eller ej, så er det svært at fange på mikrofonen, mindre jeg havde body mics på dem alle tre. Ja. Nå, så i morgen, der er det lørdag. Hvad skal der ske i morgen? Jamen, jeg skal... Hvad vil I sgu? Så der var lidt lys på mig her. Sådan. I morgen lørdag, der er jeg her hele dagen. Det er 2 timer længere. More or less, fordi det er fra 10 til 18. Mange flere mennesker, alle dem jeg ved, som kommer som private, de kommer i morgen. Så det glæder mig til. Jeg skal lige rundt og kigge lidt mere på hjelme. Jeg vil også gerne have fundet mig nogle støvler. Og så skal vi se, om der er nogen, der er interesseret i at køre en tur med mig. Jeg kan godt lide ideen om et nyt meetup. Så hvis I synes, det kunne være fedt her på en søndag aften, og lige sidde og overveje, om jeg skulle lave sådan et. Og så laver vi det i starten af sæsonen, så vi måske kan lave 2 på en sæson. Og så prøver jeg at garantere, at jeg ikke crasher. Hvad siger vi til det? Ser vi til det? Ja, det siger vi til det. Det kan vi godt. Så skriv det lige i det i kommentaren, om et nyt meetup kunne være sjovt. Alle dem, der var der sidst, vil gerne være med næste gang. Så kørte jeg så galt, så blev det ikke til mere. Så hvis I kommer igen, så bliver vi jo snilt 30-40 stykker. Så det synes jeg går vildt fedt. Skriv i kommentaren, hvis du kunne tænke dig at JPay meetup, og du vil dukke op. Det er sådan set det væsentligste. Nu vil jeg køre hjem, og så få noget at spise. Kan I have en god aften? Vi ses jo lige med 2 sekunder. Klip for det lørdag. Godmorgen alle sammen. Nej, det er lidt godt, fordi I ser det her søndag aften. Det er lige meget. Det er lørdag. Og der er ankommet et par, ja det ved jeg ikke, et par 5.000 af mine nærmeste venner. Til messe her i Herning.
Jeg er fucking proppet. Jeg har venner og familie, som står i kø derude bagved. Helt derovre i glasmontret. Som siger, at der godt kan være kø i helt op til en halv time. Så nu går vi lige rundt og kigger. Vi har fået kigget på lidt af hvert. Som jeg lige sagde på min Instagram-story, så kommer jeg til at være på messen i København også. Og det er præcis den samme messe. De samme biler, de samme motorcykler. Det er næsten stillet op på samme måde. Måske nogle lidt andre typer haller. Men det jeg ikke får med fra den her weekend, det får jeg så med i næste weekend. Og lad os gå ned og kigge på, nogle af de der BMW-motorcykler. De er fucking fede. Og så er der også nogle biler. Så tror jeg også, vi skal ud og kigge på noget opvisning af nogle forskellige ting, som jeg altid går glip af, og som man jo ikke normalt ser, fordi man er færdig i motorcykelmiljøet. Så det skal jeg også ud og se. Så nu tror jeg lige, vi går ned og sonderer terrænet, og så ser jeg, hvad der sker. Nå, så er messen sgu ved at falde på hel nu, og vi er ved at være færdige, i hvert fald for i dag lørdag. Det er jo så min sidste dag den her weekend, fordi det hele er det samme næste weekend igen. Men vi har fået kigget på lidt af det hele, fået filmet lidt og oplevet lidt og sådan noget, det er meget hyggeligt. Fået hils på nogle af jer, og Asger er blevet mævnt, og Jimmy er blevet mødt, og andre små mennesker, som lige har hils. Det var hyggeligt. Jeg skal altid hils. Vi har fået kigget på diverse, flotte
Kawasaki grønne farvede maskiner, og hvad har vi? Og nogen hernede er ekstra flotte. Nej. Ja. Og så selvfølgelig den nye ZH2. Ja. 200 hestekraft. Vild og voldsom. Så den almindelige H2 selvfølgelig. Classic. Der er selvfølgelig også flotte biler. Så. Nu er det sgu ved at være slut, du. Nu er det ved at være sidste tur. Så nu må vi lige finde noget at spise, og så tror jeg, at vi holder for... i dag. Og så håber jeg på lige videoen. Hvis I synes, at videoen her den har været nice, så smid et like. Husk at trykke subscribe. Og så følg med i næste weekend, hvor det er København. Husk, at I stadigvæk kan være med i konkurrencen, hvis I går ind på den seneste video, som hedder Vind 2 billetter til messen i Herning og København. Og så skriv København mellemrum i en eller anden kommentar. 3 minutter til motorshow lukker for i dag. Så må vi hellere komme ud. Men jeg har jo presset i gang, så det er lige meget, så jeg kunne få til at blive her, hvis det er. Måske nu med det. Jeg tror, vi har fået set det, vi skal se. Så nu er vi smut hjem. Jeg kigger sådan lige rundt, om der er det sidste, man lige skal tage billeder af. Men nu har jeg været rundt i 3 timer, efter familien tog hjem. Og gjort klar til at komme videre. Nu tror jeg ligesom, vi har det, vi skal have. Vi ses. Vi har en rigtig god søndag aften. Hej hej. Eller en anden aften, hvis ikke det er søndag, I ser det her, så er det jo fint nok. Vi ses! Hej! Hej! Hvem er det? Jeg hedder Jeppe. Hvem er I? Hvordan bliver man det? Nu ved jeg for eksempel, at I har en hjemmeside. Hvis man nu ikke ved, at I har en hjemmeside, man kun kommer ind på den der unge på MC Facebook-gruppen. Er der så noget reference til Facebook-siderne og sådan noget? Det ved jeg ikke, om vi har endnu. På vores hjemmeside. Okay. Ja. Men det vidste jeg fuldstændig, hvad det var, ikke? Paragrafer og... Nej. Nej. Det er fuldstændig ikke. Det er en by i Rusland. Nå. Der kan man også gøre hen. For så skal jeg jo... Jeg kan godt lide tanken om at lege med ideen. Det gænger min. Jeg kan godt lide ideen om et nyt Japan meetup. Så det må vi lige se, hvis jeg nu møder